Halløjsa, og velkommen til Osiris Dawn. Et spil, som stadigvæk er i Early Access. Jeg tror, det udkom omkring januar måned sidste år. Det var sådan cirka det omkring, jeg købte det. Jeg har faktisk glemt alt om det, men jeg har lyst til at prøve at spille noget andet bare end Roblox og Ark og Minecraft. Og jeg kunne se, at der er sket en hel del herinde i spillet, fordi sidste gang, der var der ikke ret meget, man kunne. Man kunne kun vælge én type karakter, og ja, man kunne ikke så meget. Man kunne ikke så meget, man endte med at så kunne skyde en rumraket op, og det tror jeg ikke engang, jeg selv nåede at ende ud i. Men nu kan man vælge mellem nogle forskellige. Man kan vælge mellem Scientist, en Ranger, en Marine eller en Engineer, og de har alle sammen deres styrker, og jeg har ingen idé om, hvad der er bedst. Men Rangeren, det er sådan en, den kan lidt af hvert. Så jeg tænker, at vi starter med den. Man kan både spille det single player, man kan spille det multiplayer. Og jeg har lidt sådan, at nu ser jeg lige, om det her det er noget, I gider at se. Og hvis det er noget, I gider at se, så kan det være, at jeg skal prøve at få et par stykker mere til at spille det. Og så kunne det være, at vi skulle prøve at lave noget multiplayer. Men i første omgang, så starter vi bare os. Og så vidt jeg husker, så starter det ret hektisk. Så vi må lige se, det starter så stille og roligt med, at vi skal vælge nogle farver. Vi skal vælge nogle farver, og vi skal have... man kan også vælge meget fed farve. Secondary. Så... Okay. Primary, den skal være rød. Yes. Secondary, den skal være sort. Sådan der. Det synes jeg ser awesome ud. Så kan jeg i hvert fald finde mig selv. Detail. Detaljer. Glow. Vi skal have glow. Ja, det skal vi have. Vi skal have en rød. Sådan der. Rød. Det skal være. Sådan der. Confirm. Yes. Confirm, siger vi. Okay, og så kan vi kan indstille alt muligt. Jeg tror bare, vi starter sådan her. Det er fint. Bare med standard. Og så har vi nogle point. Jeg tror, vi skal have lidt point i health. Og måske et enkelt speed. Og 1 eller 2 i strength. Og så skal vi have noget stamina. Sådan der. Jeg håber, det er nogenlunde. Ellers er det bare rip. Okay. Og så har vi også nogle point her. Nogle skill points. Og det er noget med, at vi kan ikke... Som ranger, der kan vi ikke... Okay. Som ranger, der kan vi ikke komme hele vejen. Vi kan... Stenøkse, fedt. Okay, vi skal i hvert fald have sådan en der. Okay, vi har sådan mange point. Okay. Spørgsmålet er, om vi skal vente lidt med alt det her, til vi rent faktisk har lidt mere styr på, hvad vi skal. Flares, det har jeg ikke så meget at bruge til. Okay, vi skal nok have den der. Og så skal vi også have den der. Okay, vi venter lidt med det der. Indtil vi ligesom er inde i spillet. Og så skal vi selvfølgelig have et navn. Og hvad skal vi måtte hedde? Swig.dk. Sådan der. Confirm. Okay. PV. Er det ikke ret ligegyldigt? Når det er, at det er single player spil. Normal. Okay, så kan man vælge forskellige også. Det kunne være, vi bare skulle tage den. Jeg tror bare, vi tager den på nem, for lige at se, fordi at spillet er ret svært, så vidt jeg husker, i sig selv. Vi tager den bare på nem. Og lige til at starte med. For jeg kan ikke huske noget som helst. Jeg kan faktisk heller ikke huske controlsene. Det skal nok blive mere rip. Men jeg mener, der er sådan lidt tutorial-agtigt lige i starten, hvis de ikke har lavet det om. Okay, og så skal den load. Den skal load. Hold da op. Kom så, hurtig computer. Kan du load hurtigt? Men anyways, det var egentlig meningen, vi skulle se et helt andet spil i dag, men for jeg købte et nyt spil, The Isle hedder det, og så skulle jeg spille det og optage det, og det gjorde jeg også, det var super fint, bortset fra, at der var intet indhold i spillet. Intet indhold, det ser ellers mega fedt ud, det er noget med dinosaurer og alt muligt andet, så jeg bestemte mig for, at det vil jeg simpelthen ikke, det vil jeg ikke lægge ud til jer. Det skulle I ikke have. Det var lige early access nok. Det var faktisk så early access, så jeg synes, at det burde man egentlig... Okay. Okay. Der. F. Pick up. Sådan der. Og... 3. Sådan der.
Hvad sker der her? Okay, vi er inde i et eller andet. Okay, jeg har puttet bandage på nu. Det er super nok. 3. Lad os bare komme væk med dig. Okay. Find bandage to heal. Okay, vi skal stadigvæk heale os selv, eller hvad? Okay. Okay, nu kan jeg ingenting. Måske skulle vi bare tage den der. Det kunne være, at vi lige skulle tænke os om, Svig. Sådan der. Okay, nu er vi sådan nogenlunde i live. Og skal vi se en gang. F. Okay, så skal vi have... Vi skal have noget mere herindefra. Okay. Vi skal have sådan en chisel, sådan en hammer-ting. Har vi nu det spil? Er det så 6'eren måske? Nej. Jo. Sådan der. Vi skal bare banke døren op. Den skal bare have nogle tæsk, mand. Ja, sådan der. Så kan vi komme ud. Nu kan vi komme ud. Så kommer vi ud. Okay, og så har vi den robot. Den kan jeg godt huske. Okay, vi skal bevæge os, ligesom vi plejer. Men sådan var det ikke sidst. Sidste jeg spillede her, der startede man bare. Der var man bare midt ude i det hele. Så kan vi... Sådan der. Space debris. Vi skal samle nogle ressourcer. Og så skal vi lige holde øje, fordi vi har ikke ubegrænset liv og alt muligt andet. Hvad er det her? Okay, den samler vi lige op. Den kunne godt... En vandcontainer ting. Og så har vi dig. Du løber bare rundt der. Ja, det er super. Lad os lige se, hvad vi har. Kan vi se os selv udefra? Det kan vi ikke. Tror jeg. Der er vores gun. Mega fed. Hvad er det for en? Okay. Det er sådan en gun. Okay, den giver ingen mening. Lad os lige prøve at se, hvad er der her. Der er noget med, at vi kan... Oxygen tanks. Okay. Der er noget, vi kan samle op herhen. Okay. Det kunne måske også være meget rart med nogle oxygentank. Og der er alt muligt. Okay, sidste gang, der var der nogle kister. Okay, vi kan samle alt muligt op her. Lækker. Små gaver. Flare. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge flare til, men det er fint nok. Vi skal have masser af ilt. Og det er mad. Og... Hvad er det her? Det er medkit. Det kan vi nok få brug for, Svig. Det er sikkert nok. Fordi at der er farlige ting det her sted. Det her, det er ikke bare... Okay, mere medkit. Hvor meget kan vi slæve? Det her, det er ikke bare lutter lavkage. Masser af mad. Sådan der. Skal vi se en gang. Der er en barrel derhen. Hvad er der i den? Vi har taget tønden. Vi ved ikke, hvad vi skal bruge tønden til. Men vi har en tønde. Så jeg tror bare, vi tager den her frem. Vi har kun sådan en skaldet lille gun. Okay. Vi tager også lige det der debris der. Debris, som det hedder. Det er vragrester. Okay. Mere mad. Vi kan godt lide mad, ikke også? Skal vi se en gang. Du kan ryge på G. Så følger den efter mig. Min body der. Det er min robot-body. Kan vi give dig et navn egentlig? Nej. Robot-body! Okay, så er vi allerede på den igen. Okay, det gik rimelig hurtigt, det der. Holy moly. Hvad? Robot-body, du var ikke særlig meget værd lige der, synes jeg. Den kom bare lige fra... Nå, man skulle trykke på F. Man behøver ikke at slå på den, Svig. Okay, jeg tager lige gunnen frem igen. Fordi den kom altså ret pludselig lige fra. Lad os se, hvad der er mere her. Lad os bare se, hvad der er mere. Er der noget, vi kan tage herfra? Og jeg tror, at vi får problemer med at bygge vores rumskib igen. Det er rimelig ødelagt. Er der noget herinde? Kan man smadre? Jeg tror ikke, vi kan smadre det der. Skal vi lige prøve? Robotbody, gider du eventuelt lige holde en lille smule vagt? Det kunne være super nice. Jeg tror ikke, vi kan. Vi prøver lige at slå, for det er lidt dumt, hvis man nu kunne komme ind og få, at der var en rumflyver derinde. Det tror jeg ikke, der. Okay, vi tager lige den her frem. Okay. Men jeg forstår ikke. Kom bare op af sandet, eller hvad? Og du følger efter, det er super. Okay. Okay, der ser ud til at være noget her. Lad os lige gå rundt og kigge. Er der en indgang? Er der en indgang herinde?
Der står Pod Rear Section Panel Resource. Og det er også fint nok, men jeg vil godt lige se, om man kunne komme ind. Okay, det kan man ikke. Okay, kan vi tage noget her? 3 meter, siger den. Det er ligesom om, den fortæller mig, der er noget her. Ah! Okay, og vi fik nogen på en... Der er mere her. Okay, vi kan smadre det hele. Vi kan smadre det hele. Okay, nice. Nice. Sagde Svig, og så kom der sådan en krabbe ting, noget lignende noget op igen. Okay, er det her noget? Er det noget... Man kan selvfølgelig lige se den. Du fortæller os lidt, hvis der er noget, der... Okay, du kan ikke finde ud af det. Du spasser ud derinde. Okay, Robotski. Kom lige ud. Se, der var lige noget, vi skulle samle op der. Det var bare det, den ville fortælle mig. Nice. Okay, nu har vi undersøgt... der er mere her. Jeg synes, at vi havde taget det. Kommer de tilbage igen, eller hvad? Okay, er der fare på færre? Er der noget? Kom bare. Vi er klar. Robot og mig. Okay. Der er i hvert fald meget sandet her. Så står der Proteus 2 Continent. Kan I se det? 931 meter. Spørgsmålet er, om vi ikke skal bevæge os den vej. Hvad siger du til det, robot? Jeg tror, vi skal bevæge os den her vej her. Kan vi løbe lidt? Ja, og så kan vi svæve, det er rigtigt. Vi kan svæve en lille smule. Okay, og så kan vi lande hårdt. Okay. Jeg ved ikke lige det der svæveri der. Det kræver nok lidt øvelse. Det kan godt være valgt på den nemt, tror jeg. Er du med, robot? Ja, du skal lige være med. Jeg håber ikke, at vi løber lige en fælde, for der er nogle rimelig nasty aliens på den her planet. Og lige pludselig så kommer de efter os. Men lige nu, der ser det egentlig rimelig fredeligt ud. Jeg kan ikke huske, kan man... Okay. Jeg har ingen idé om... Jeg tænkte, det kunne være, at man kunne se sig selv udefra. Okay. Og vi skal lige holde øje med... Vi skal nemlig lige holde øje med, hvor meget liv og sådan noget, vi har. Okay, vi puster lidt nu. Svig! Du skal i bedre form. Du skal løbetræne mere. Okay. Har vi dig med? Okay, du følger fint med. Okay. Det ser flot ud. Husk nu, venner, at hvis I gerne vil se mere af det her Osiris Dawn, så skal I smadre den der like-knap der, og få alle jeres venner til at se med, og jeres bedstemor, og jeres, alle, og hunden skal også kigge med. Så mange, der kigger med som Okay, jeg har en lille smule øje på, det skal jeg blanke nok, fordi lige pludselig, så kommer der bare et eller andet lige op i skatten på mig. Lige op in the face. Og det er lidt rip. Jeg kan ikke huske, hvad den er til. Den synes jeg kan huske. Altså, den kan jeg huske, jeg har set før. Jeg tror, det er et eller andet undersøgelsesudstyr. Okay, der er rimelig langt derhen. Ved I hvad, venner? Jeg tror bare, at jeg løber derhen af, og så ses vi lige om et øjeblik. Jeg er tilbage igen. Rip. Slap af. Det var der en stor bandit, der lige kom væltende lige i skallen på os der. Det er ikke et friendly sted, det her. Nej. Suk. Så I lige. Noget jeg se det. Noget jeg optaget det. Hvor blev min robot af? Robotven. Okay. Den var lige her. Hvor blev robotten af? Er min robot væk? Han spiste min robot. Så er vi lidt på den. Okay, tør vi gå herned igen, eller hvad? Fordi jeg er ikke sikker på, at jeg når... Det er en satellit. En ressource. Den kom lige op. Yummy sagde den. Robot er der. Okay, vi prøver lige. Okay, vi tager lige, hvad der er. Er der mere? Jeg ved ikke. Kan vi ramme? Okay, vi slår. Vi rammer ikke noget.
Ej, jeg tør ikke mere. Jeg tør ikke mere. Hvor er vores robot? Ej, har vi mistet vores robot? Det er mega rip. Det var min ven. Det var min eneste ven herude i ødemarken. Vi kan se, at vi er på vej mod en base. Der skulle være en base. 1230 meter den her vej her. Men jeg har ikke min robot mere. Jeg er helt alene. Nej. Det er lidt skidt. Men man kan trykke på V, så kan man måske få lov. Kan vi det? Jeg kunne trykke på V før. Det kan jeg ikke mere, eller? Nå. Okay, fedt. Okay, det var bare lidt lag. Vi ser awesome ud. Okay, nu ser vi ikke så awesome ud. Nu slår vi os. Au. Vitals dropping, ja. Fordi det gør lidt ondt at falde så langt ned, Svig. Du skal ikke falde så langt ned. Vi skal frem til basen her. Uden robot. Robot har vi allerede mistet. Det starter virkelig skidt, det her, for Svig Gaming her. Kan vi komme frem? Sådan der. Sådan der. Ikke fordi den var så meget til hjælp, det vil jeg så sige, fordi det var ikke, da vi blev angrebet af den der bille der, så var det... Okay, hvad var det? Okay, der falder noget ned der, og de kan indeholde gode ting, så vidt jeg husker, men det har vi altså ikke tid til nu. Okay. Man er bare helt alene. Okay, vi er lidt injured, det er ikke så godt. Vi healer lige selv. Okay. Sådan der. Nej, nu bliver det også nat. Hvorfor er der nat i det her spil? Der skal ikke være nat. Det skal være dag altid. Okay. Ser det ud til at være noget farligt? Der ser så sandelig ud til at være farlige ting og sager dernede. Og vi skal den der vej der. Kan vi zoome? Jeg tror ikke det. Jeg tror det bliver lidt rip det her. Vi skal den der vej. 1000 meter, den der vej der. Okay, vi tager chancen. Den kommer garanteret efter os. Eller den store krabbe. Ej, den har ikke fået øje på os. Vi løber. Kom så, Svig. Run, Svig, run. Okay, så kan vi få tændt den lygte. Men så kan det være, at den nemmere kan få øje på os. Den er ikke efter os. Vi skal den her vej, Svig. Jeg håber virkelig, der er varm kakao og nybagte boller. Og det tror jeg bare måske ikke helt rigtigt på. Sådan der. Okay, hvor mange skud skal du have? Okay, du hoppede for langt. Rip dig. Okay, du er da lidt irriterende. Kom så. Au. Okay, har vi fået dig? Nej, vi har ikke fået noget som helst. Kan vi få dig, eller hvad? Sådan der. Okay, det er virkelig skidt tidspunkt, det her. Er der et voksen krabbemonster? Jeg skal også lige passe på, for den var ikke alene. Okay. Out of ammo. Vi har ikke mere ammo til skyderen. Ej, nej. Katastrofe, det her. Kunne måske få lov til at se noget. Kan du ikke lide lys, hva'? Okay, det kunne du godt. Dø nu, din dumme krabbe. Dø nu. Vi er så tæt på basen. Hvis den har venner, så er vi altså bare på den. Okay, vitals dropping hele tiden. Kan du lige lade være med det der? Hvordan ser det ud? Så kommer der selvfølgelig andre. Ligesom det var lige at gå godt for os. Ej, nej. Det er rip det her. Har vi mere tilbage der? Kampsystemet er ikke så godt. Nej, vi behøver ikke samle ressourcer nu, Svig. Den skal bare have mange slag, den skal.
Kan vi flygte? Kan vi flygte? Okay, hvad var det? Okay. Vi løber alt, hvad vi kan. Vi løber. Svig. Vital stabilized. Vi løber. Jeg kan ikke se noget. Det er mørkt. Det her, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, venner. Jeg har ingen idé. Vi kan løbe ind i en kæmpe her af aliens. Og jeg ikke... Nu er vi altså lidt på den, venner, fordi nu har vi ikke... nu har vi faktisk ikke... nu har vi ikke flere... Nu har vi ikke mere ammo. Vi er out of ammo. Har vi noget efter os? Er den holdt op med at jagte os? Okay, 341 meter tilbage. Jeg kan ikke se noget. Okay. Hvorfor er vi så snavset? Man kan ikke se noget af glasset her. Er det fordi... Kan vi reparere noget her? Okay, det kunne vi ikke. Det kunne vi ikke. Vi kunne ikke reparere noget. Jeg tror måske, det er dernede, vi skal. Det kunne godt ligne, at... Det kunne godt ligne et eller andet der. Jeg kan ikke se noget. Det er mørkt. Det er farligt. Og vi mangler robotven. Vi mangler robotven. Finding Osiris on. Okay, nu er vi har løst en mission. Det der, det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Det ligner et eller andet. Det ligner et eller andet. Vi kan gå ind i. Okay. Okay. Det ligner et eller andet, vi kan gå ind i. Og det ligner også, der ligger nogen der. Der ligger nogen der. Hvad er det? Hvad er det for et sted, vi er ved? Jeg ved det ikke. Men jeg ved, at vi får ikke mere i denne omgang. Tusind tak, fordi du har kigget med. Husk at bare like-knappen, hvis du gerne vil se mere Osiris New Dawn. Og ellers bare have en mega awesome fed dag. Og så glæder jeg mig til, at vi ses igen. Hej hej. Hej hej.